Jeg hedder Sisse Ostrowski. Jeg er overlæge og professor på Rigshospitalet og Københavns Universitet, og jeg glæder mig til at komme ind i det danske medicinske selskab i København for at fortælle om tryllekunst og sundhedsdata og præcisionsmedicin og mange andre spændende ting den 1. september. Og med den nye strategi for personlig medicin, der har vi skiftet fokus fra, at det kun er genetik, til at det også er mange andre tiltag, som er det, vi kalder personlig medicin i Danmark. Så det er alt lige fra tidlig sygdomsopsporing, forebyggelse, diagnose, behandling og opfølgning. Så det er faktisk hele vejen igennem en borgers liv, til man bliver patient og til man bliver rask igen. Tryllekunst kommer ind, fordi at vi er blevet rigtig gode til at lave nogle ting med data inden for de sidste årtier, som vi ikke har kunnet før. Når vi tænker på personlig medicin, så har vi brug for at kunne bruge det, vi kalder AI, kunstig intelligens. Vi har brug for at bruge avancerede algoritmer. Vi har brug for at bruge avanceret modellering af data, som vi ikke har kunnet før. Og det synes jeg er en lille smule tryllekunst, at vi kan de her ting med data i dag, som vi ikke har kunnet tidligere. Jeg kan også vende lidt på hovedet og sige, at vi ved godt, at vi har de her fantastiske sundhedsdata i Danmark, og vi har i rigtig mange år sagt og tænkt på alle de ting, vi kunne bruge det til. Men hvorfor er det, at vi ikke er begyndt rigtig at bruge dem endnu?